F, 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 F. Oh. Mæ. Mæ. Mi. Pip. Her er dejligt foder til alle. Au. Kom så, alle mine dyr. Hvor er de blevet af? Ja, det var da mærkeligt. De plejer altid gerne at ville have foder. Der er noget grueligt galt. Foder til alle. Så skulle de vel nok komme. Nu kommer dyrene. Nå, der ser du bare. Der var engang en pige, der hed Grete. Hun passede nogle gæs. Jeg håber, mit hår ser godt. Jeg er sulten. Hvor det smager. Grete havde en hund, der hed Carlo. Den skulle sørge for, at kattene ikke fløj væk. Grete havde en kat, der hed Mia. Den skulle sørge for, at musen ikke spiste alt fodret. En dag lagde guldgåsen et guldæg. Der ligger et guldæg en gang om måneden. Guldæg. Ja, et guldæg. Hurra, så der mad til langtid. Vi kommer ikke til at sulte. Hurra, guldgåsen. Det er morgen i Zoo. Cirkusdirektøren fra Cirkus Trebini har fået lov til at låne dyrene. Goddag, vil du se mit nummer? Det vil jeg gerne. Jeg kan hoppe igennem ildbåndet. Jeg vil også prøve ildbåndet. Jeg kan stå på bagben og gå baglæns. Og jeg kan stå og holde balancen. Vil du se mit sælnummer? Vi har bolde. Vi kan trille. Vi kan rulle. Miau. Jeg kan hoppe over denne her. Marie hønen glad. Vi tog på kongens ostemad. Men der var ikke ret godt. Der var engang en abe, som gerne ville lave en zoologisk have. Nu har jeg en dejlig kasse bananer. Nu vil jeg ud af den kasse. Kunne du være med til at være i min nye zoo? Nej. Så bestiller han en hel kasse mus. I kassen, der var en stor æg. Ægget knækkede. Nej, den er bange for. I avisen stod der, at der var en tiger til salg. Den køber jeg. Ling. Hallo? En næseur? Ja, tak. Et dejligt salathoved. I salathovedet var der en snegl. Vil du også være i sol? Ja. Jeg med en gammel sko. I den var der en skorpion. Jeg var også med at være i sol. Jeg lover ikke at stikke. OK. Den er lukket. Må vi være med i? Det var tidlig morgen i skoven. Godmorgen. Har du sovet godt? Dejligt. Det bliver godt med mad. Jeg er ud og finde nogle dejlige gulerødder. Du står lille mølle, Connie. Og salatbladet. Jeg har hørt nogle rygter. Hvad er det for nogen? Der er ærnet. Undskyld, hvis jeg skubbede.
Nu skal jeg se en masse træer. Har I hørt, hvad skovhuggeren siger? Han vil hugge træerne ned. Nej! Hvad skal vi gøre? Ting. Honning og noget lækker salat, saftige gulerødder, dejlige nødder, skovjordbær, skovblåbær, og vi kunne lave et drivhus, og med appelsiner og meloner. Lad os spørge. Vi har en idé. Du kan få en masse ting fra os. Hvor? Vi kan samle frugt og grønt, som du kan sælge, i stedet for at hugge træerne ned. Jeg tænker over det. Måske er det en god idé. Lad gå. Den er med på. Hurra, så tager du ikke vores skov. Der var engang en fattig prins med et ganske lille kongerige. Han ville gerne have sig en kone. Der er jo en frier. Goddag, deres majestæt. Jeg vil gerne have deres datter. Nå, har du gaver med? Ja, den her. En rose. Det er en rigtig rose. En virkelig rose. Så har jeg den her med. En nattergal. Men den er jo virkelig. Lad den flyve. En virkelig nattergal. Nej. Deres majestæt, har de noget arbejde til mig? Må jeg se? Ja, en svinedreng mangler jeg. Nå, hvad skal jeg nu tage mig til? Jeg kunne lave en gryde. Hvad må han laver? Ja, det ved jeg ikke. Gå hen og spørg ham. Goddag, hvad er det, du har der? En gryde. Den fortæller, hvad alle i byen får til middag. Spørg, hvad den koster. Hvad koster gryden? 10 kys af prinsesse. 10 kys af ham. Hvad er prisen? Lad gå. Han nu lavet i dag. Det her er en skralde, som der kan spille alle melodier i verden. Men den er dyr. 100 kys af prinsessen. Det var dyrt. 100 kys. Men jeg vil have den skralde. Lad gå. Hvad må der foregå? Lad os prøve at finde ud af det. Hvad for noget? Min datter kysser svinedrengen. Tøflen i hovedet på dig. Ja, det var prisen på skralde. Nej, pappa, se det. Herre Raus! Der blev vi nok smidt ud. Ja, hvad skal vi nu gøre? Nu skal du se, hvem jeg er. Du er jo prinsen. Tag mig med til dit rige. Nej, du har været stolt, dum, tåbelig, så du kan have det så godt. Prins, jeg beder dig. Ja, og nu bliver du også våd af regnen. Tag mig med dig. Det fortæller jeg, du ikke. Kom så med mig. Jeg skal altid være sød. Der var engang en mand og en kone. Min kære mand, gå over til heksens have og pluk mig nogle klokkeblomster. Men heksen er jo meget farlig. Nå, hvis du nu så gerne vil have det, så går jeg. I heksens have var der alle slags smukke blomster. Hvilket er nogle klokkeblomsterne? Puh, det gik. Der er klokkeblomsterne. Mange tak. Næste dag fik hun igen lyst til klokkeblomster. Hvad laver du i min have? Jeg plukker klokkeblomster. Hvorfor gør du det? Det er til min kone. Hun vil så gerne have dem. Lad gå. Men så vil jeg have jeres første barn. Javel. Et år efter fødte konen et barn. Det blev kaldt klokkeblomst. Nu fik jeg barnet. Tiden gik, og klokkeblomst blev 16. Hvor er jeg ensom. Et tårn og en smuk pige. Hej prins, kom og hold mig lidt i selskab. Mange tak prins for at komme og holde mig med selskab. Kom igen en anden dag. Mine øjne. Au. Du kommer herud som straf for, at du har gæster. Jeg må finde klokkeblomst.
Wah, wah, wah. En baby græder. Jamen, det er jo prinsen. Jeg er klokkeblomst. Er det rigtigt? Men jeg blev blind, fordi jeg fik tornebusken i øjnene. Tvillingerne her er dine. Prøv at holde dem. Hov, nu kan jeg jo se. Vi er fjerne. Jule kom frem. Slør kom frem. Frugt kom frem. Kage kom frem. Klokke kom frem. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding. Der var engang en soldat. Han kom gående hen ad landevejen. Hej soldat, kan du hjælpe mig? Hvad skal jeg gøre? Her er mit forklæde. Tag ned i det huletræ. Jeg vil. Når du er nede i det huletræ, skal du finde et fyrtøj. Så ser du 3 store hunde. De sidder med kobberpenge, sølvpenge og guldpenge. Du må tage lige så meget, du kan bære. Men fyrtøjet er mit. Farvel, heks. Fyrtøjet beholder jeg. Nej, mit fyrtøj. Soldaten brugte alle sine penge på piger, drikkevarer og god mad. Snart var der ingen tilbage. Var det kedeligt at være fattig. Jeg gad kysse prinsessen. Jeg prøver at slå på fyrtøjet. Hvad ønsker min herre? Skaf mig prinsessen. Hvad skal den hund med prinsessen? Jeg følger efter og sætter et kryds på porten. Ja, hvad ønsker du, hofdame? I nat var der en hund, der løb afsted med prinsessen. Da kongen fandt ud af, hvordan tingene hang sammen, satte han soldaten i fængsel. Hej skummer, dreng. Kan du hjælpe mig? Det kan jeg. Gå hen i Vestergade nummer 6 og hent fyrtøjet. Skal ske. Så blev der gjort klar til, at soldaten skulle hænges. Soldaten skal hænges! Her er fyrtøjet, soldat. Tak skal du have. Hvad ønsker min herre? Velkommen op med alle på hovedet. Nej, en stor hund. Jeg elsker prinsessen. Og soldaten er også min elskede. Lad mig gå hinanden. Det er i orden. Her er en bryllupskage. Der var engang en medicinmand, han boede dybt inde i junglen. Han fangede dyr, som han brugte til sin medicin. Han holdt dyrene i fanget inde i en stor bur. Der var dog en gammel papegøje, som kendte til nogle blomster. Disse blomster voksede dybt inde i junglen, og han hentede ordne kræfter. Papegøjen fortalte medicinmanden om det. Han frem til blomsterne og ude og anvendte dem i stedet for dyrene. Så lukkede han alle dyrene ud, og fra den dag var de gode venner. Hurra, de frie! Jubi, vi skal holde fest! Afrikas savanne lever mange dyr, der er vældig varmt. Dyrene behøver vand. Det kan ikke lytte og se vandhullet. Den kiggede over savannen. Den fik en god idé. Dyrene skal betale for at bruge vandhullet. Da giraffen hørte det, gik den ud for at hente blage. Da oksen hørte det, gik den ud for at hente en gren med bær. Sådan gik det også med de andre dyr. De gik ud for at hente noget, sjakanen skulle spise. Elefanten kom med en træstamme, zebraen med en mangofrugt, strudsen med en kurv med nødder og fløjhesten søgræs. Alle dyrene gav sjakanen noget at spise, og sagde han, det var rigtig godt. Der er jo ingen døde dyr, så vil jeg blive vegetar, og den dag var sjakanen vegetar. Og alle dyrene var glade. De behøvede ikke mere at være bange for dem. Goddag, mine damer og herrer. Velkommen til årets hundeshow. Min hund er meget dygtig. Den kan hoppe på taburetter. Wuff, wuff. Wuff, wuff. Wuff, wuff, wuff.
Min terrier kan lege med bold. Jeg har den dygtigste hund. Den kan gå på line. Ikke sandt, lille puster? Dette er en Sankt Bernards hund. Den har den fineste cognac i typen, og den kan hælde af den. Denne mynde forskellige figurer af kødben, som et hjerte for eksempel. Og min hund kan tælle. Vær venlig at se. Nej. Den snø hunde. Se hvor dygtig det er. Og nu finalen. Alle på scenen. Takker vi for publikums opmærksomhed.